Hej Søren, det er Milla. Jeg har valgt til udgangspunkt i nogle af de vejledende stikord, du har givet os. Og så spørgsmål nummer 2, hvordan opstår absorptionsspektrum fra stjernerne? Det første, jeg har valgt til udgangspunkt, det første stikord, jeg starter med, begreb, jeg starter med, det er emissionsspektrum. Et emissionsspektrum består af linjer ved bølgelængde, der svarer til atomets overgang fra et højere til et lavere energiniveau. Et emissionsspektrum kaldes også for lineært spektrum. Og så vil jeg gå videre til atomets opbyggelse. Et atom er opbygget af kerner, af en kerne og et antal elektroner. Kernen består af protoner og neutroner, som under et betegnelse kaldes nukleotroner. Atomer er meget små og består mest af tomt rum. For at få en idé om størrelseforholdet i et atom, kan man forestille sig, at det er på størrelse med appelsiner, så vil atomet cirka være en halv meter i diameter, og elektroskallen vil være omkring flere meter. Fotoner er den elementariske partikel, der er ansvarlig for elektromagnetiske fænomener. Eksempelvis elektromagnetisk stråling som røntgenbillede, ultraviolet lys, synligt lys, infrarødt lys, mikrobølge, radiobølger, hvor H er Plancks konstant og F er og fotonens bølgelængde. Og så vil jeg komme ind på absorption. Absorption er udsugning eller optagelsen af vand, luftarter eller andet stof ved aktiv eller passiv mekanisme. Absorption betegnes som også optagelsen af energi fra solstrålerne ved at måle lyset fra fjerne stjerner. Ved fjerne stjerner kan astronomerne finde ud af, hvilken grundstoffer disse stjerner indeholder. Og så vil jeg så snakke om det spørgsmål 2. Hvordan opstår absorption? Ja, så vil jeg komme ind på, hvordan opstår absorptionsspektrum fra stjernerne. Når lyset fra stjernen sendes gennem præmis opstår der et spektrum, som kan altså en præcision af sammenlignende farver og bølgelængder i lyset. Dette spektrum, der ligner farverne i regnbuerne, et regnbue, som vi også har inde i vores modul 5. Når her er en punkt. Ja, her og her. De her to kan vi se her. Dette spektrum, der ligner farverne i et regnbue, er beskåret fra mørke linjer i de bølgelængder, hvor et stof i stjernerne ydre lag har absorberet den elektromagnetiske stråling. Det var så det, jeg havde for denne gang. Hej Søren.